Hej og velkommen til BDL Tips og Tricks. Jeg hedder Theis, og jeg vil i dag fortælle om de 70 nye BI-rapporter, som er kommet ind i Business Central version 25.1. Der er rapporter inden for finans, salg, køb, lager, produktion, og jeg synes bare, at I skal gå i gang med at kigge på dem med det samme. Så prøv at følge med her. Inde i Business Central, der kan vi nemt komme i gang ved at lede efter assisteret opsætning. Inde under assisteret opsætning kan vi søge efter Power BI. Her der kan vi vælge opret forbindelse til Power BI, og så får vi en guide for at komme i gang. Jeg har kørt den før, så nu klikker jeg bare ja her til at køre den igen. Vi klikker næste. Når man er herinde i assisteret opsætning, så kan man vælge, om man vil køre forskudt regnskabsår, eller man vil køre standard, eller man vil køre weekly. Jeg vælger fiscal. Og hvis jeg lige prøver at gå tilbage og siger standard, og lige prøver at sige næste, så hopper jeg lige tilbage til fiscal igen, fordi her, det var det jeg godt ville se, der får man så første måned i regnskabsperioden. Nu kunne jeg vælge at sige, at det er 6. måned, og vi siger, at første ugedag, det er mandag. Man kan angive en kalenderperiode. Her gør Microsoft det, at de siger standard 3 år. Du kan vælge hvilken som helst periode. Det skal være en kort periode, eller det skal være en lang periode. Der er angivet en tidszone. Vi har valgt det, som er gældende for Danmark. Vi siger næste. Og her der kan vi definere, hvad for nogle dage i løbet af ugen, der skal defineres som arbejdsdage. Der har vi valgt mandag til fredag. Og siger næste. Herinde der kan man så se, at jeg har allerede installeret finansappen og salgsappen, og på et senere tidspunkt, så skal vi have installeret indkøbsappen. Hvis vi lige tager udgangspunkt i salgsappen, så kan man se inde under vis mere, at jeg kan jo godt sætte en start- og slutdato her, som er forskellig fra den, jeg har sat op til at starte med ude i min datotabel. Så det kan man også køre forskudt med, og det skal jeg prøve at vise på et senere tidspunkt. Men det kan du gøre for hver app, som du installerer. Vi klikker næste. Til sidst så får du at vide, hvad for et miljø og hvad for en virksomhedsnavn, der er tale om. Hvis man har brug for at se mere information omkring herfra, så kan man med fordel klikke på Power BI dokumentation, og så hopper vi videre over til Microsoft Learn. Jeg siger afslut. Det her assisterede opsætning, det er for, at du kommer nemt i gang. Så den kan I med fordel bruge. Men for at vi kan komme rigtigt i gang, så skal man over på powerbi.com, og så skal man have hentet en app. Men inden vi gør det, så vil jeg lige hoppe tilbage og vise igen, at vi har også noget, der hedder opsætning af en Power BI Connector. Vi kan med fordel søge igen. Opsætning Power BI. Herinde, der kan du få se flere af de oplysninger, som der er gældende for alle de rapporter, eller alle de Power BI apps, som du har installeret. Den konfiguration, der skal være af datotabellen, der kan I jo se her, at i vores assisterede opsætning, der havde vi valgt, at det skulle være 6. måned, der skulle være regnskabsperioden. Hvis det er gjort forkert, eller man har lyst til at ændre det igen, så kan man jo med fordel gå ind og ændre det her. Og man kan gå op og vælge her, om man kører regnskabskalender, eller standard, eller ugentlig. Og igen, ugedage og feriedage og startperioden. Se her, der kan vi jo sige, at vores datotabel inde i BI-rapporterne, den kører med 3 år. Men hvis jeg nu havde lyst til nede på min salgsrapport og sige, at jamen, den har kun behov for at køre for et enkelt år, for eksempel 2024, så kan jeg ændre det for den rapport, for alle de rapporter, der har med salg at gøre. Men jeg synes bare, at vi skal prøve at installere en app til at starte med. Så, over i Power BI, der inde under apps, der kan man gå over og hente apps. Så lad os prøve at gøre det. Jeg prøver at søge efter, ikke Power BI, men Business Central, Inventory for eksempel. Der ligger en her. Jeg klikker på den. Og vi venter lidt. Vi klikker hent nu. Vi klikker hent nu. Og så går den så i gang med at installere appen. Efter den har installeret appen, så er den ikke forbundet til vores Business Central endnu, så det skal vi også gøre bagefter. Får den lige lov til at stå og tænke lidt.
Den blev så installeret her. Jeg klikker lige krydset. Så nu kan vi se hernede, at nu kom der en ny app. Det der også sker i installationen, jeg hopper lige over på arbejdsområderne, det er, at for den app, der blev installeret, så bliver der også oprettet et arbejdsområde. Nu kan vi se herinde på Projects, så ligger der nu en app der også. Nu vil vi gerne oprette forbindelse til vores data. Så vi klikker opret forbindelse. Her der skal vi udfylde nogle parametre. Det skal være miljøet, vi er i, og hvad for en virksomhed, vi er i. Vi kan hoppe tilbage til Business Central og klikke på opsætning af Power BI-connektoren, fordi herinde der har vi de informationer, vi skal bruge. Så jeg laver en copy-paste og sætter ind. Og vi klikker næste. Her så skal man så forbinde til sine data. Log på og opret forbindelse. Jeg logger på. Og så har den forbindelse til vores Business Central. Det den så står og gør nu her, det er at den står og laver en lille opdatering af datasættet. Den står og snurrer her. Det kan man også skedulere, og det skal jeg nok vise på et senere tidspunkt. Hvis vi hopper over til Business Central igen, mens den står og snurrer, så kan vi lige prøve at hoppe ud af vores connector og hoppe ind igen. Så skulle vi gerne kunne se hernede under Projects, at vi har mulighed for at vælge den app, vi nu har installeret. Så under Power BI Projects kan vi klikke på de 3 prikker. Så kan vi se her, vi har et område, der hedder Projects Reports, Dynamics Projects App. Vi kan angive en start- og slutdato. Vi kunne i det tilfælde her sige, at vi vil gerne køre fra 1.1.2021. Det er ikke sikkert, at vi har så meget testdata. 31.12.2025. Og de her parametre kan man ændre, når man har lyst til at gøre det. Den fik ikke lige fat i den her. Vi klikker lige igen. Projects og Projects. Så skulle det være på plads. Hvis vi så prøver at gå op og søge efter Power BI rapporter, så kan vi se her under projekter, der ligger 8 rapporter ind under Projects. Der ligger for eksempel 19 ind under finans, 12 under produktion, der ligger 14 under indkøb, 12 under lagersted og 12 under salg. Der ligger rigtig, rigtig mange rapporter. Men hvis vi bare prøver at tage den første. Det I så kan se, det er, at den åbner op inde i Business Central. Vi kan prøve at gøre billedet lidt større. Nu er dataene her lidt mangelfuldt, men vi kan prøve at tage vores salgsrapport for at se nogle data med lidt mere kød på. Men det her, det var måden, at man hurtigt kan installere en rapport, og så er du egentlig kommet hurtigt i gang. Som I kan se her, så ligger der flere faneblade nede i bunden, som er repræsentative for de rapporter, der ligger inde under Projects. Men lad os lige prøve at hoppe over i salgsrapporten, for at se nogen med lidt mere kød på. Vi prøver lige at sige søg igen. Power BI. Hvis vi staver rigtigt. Salg. Vi tager salgsreport for eksempel. Se, herinde er der lidt mere kød på. Der er nogle forskellige KPI'er, der er nogle forskellige overblikke med nogle forskellige visualiseringer. Det her det er jo selvfølgelig de rapporter, som Microsoft har designet og lavet standard på, og jeg skal nok fortælle mere om mulighederne for at tilrette dem bagefter. Når man åbner den her rapport her, så kan I se nede i bunden, at man stadigvæk har mulighed for at bevæge sig igennem alle de rapporter, som der ligger ind under salgsområdet. Og der er rigtig mange. Der er noget periode over periode, måned til dato, hvor meget salg har vi haft af de enkelte varer. Og ligesom hvis man kender Power BI, så er der jo interaktioner imellem de forskellige visualiseringer, som I kender det. Hvis man har lyst til at dykke lidt længere ned i dataene, så kan man også det. Nogle af stederne, der kan man højreklikke på nogle af visualiseringerne, og der kan du få yderligere detaljegang for den markering, du har lavet. For eksempel den vare, vi kiggede på her med 185.000. Jeg vil gerne højreklikke, detaljeadgang. Og så kommer man så ind og ser de poster, der er gældende for det salg, der så har været på det varenummer. Inden i rapporterne,
der ligger der også muligheder for at lave nogle filtre. Her der kan man filtrere på for eksempel kunder, man kan filtrere på perioder, hvis man gerne vil kigge på et bestemt regnskabsår, det kunne være regnskabsåret 24, så interagerer rapporterne, visualiseringerne ud fra de filtre, man sætter. Der ligger også de globale dimensioner 1 og 2, som man har opsat inde i Business Central. I det her testregnskab har vi ikke opsat noget endnu. Men det, der også ligger mulighed for, det er, at man har mulighed for at filtrere ned på de genvejsdimensioner, der er. Og der ligger fra 3 og helt op til 8. Så der er mange filtre at sætte som bruger. Hvis nu det her det var en rapport, som jeg godt kunne tænke mig at kigge på til daglig inden for BC, jamen så kan jeg med fordel gå op og sige, at jeg vil gerne tilføje et bogmærke til mit rollecenter. Jeg markerer den. Jeg prøver at gå ud igen. Og inde i mit rollecenter, så skal vi lige prøve at se her. Så ligger der en Sales Report. Det, der snød mig lidt her, det var faktisk, at jeg var inde i den her og tilføje som rollecenter. Så det har de gjort på den der. Jeg skal lige prøve at se en gang her. Fordi det, der egentlig var mit ønske, det var, at jeg gjorde sådan her. Skal vi lige prøve igen. Hvis jeg kan stave til Power BI, så jeg lige rapporten frem igen. Nu vælger jeg Sales by Item som den enkelte rapport. Og se, der klikker jeg lige bogmærket på. Det, der så sker ude i mit rollecenter, det er, at den kommer på herop som Sales by Item. Så det skal man lige være opmærksom på, at man får gjort rigtigt. Men nu har jeg så med mulighed for at være inde i mit rollecenter, har jeg mulighed for at sætte de rapporter, jeg nu synes er interessant for mig. Som I kan se, er det ret nemt at navigere imellem rapporterne inde i Business Central. Der er 7 Power BI apps, som man skal have hentet ned, hvor man så kan installere dem og få adgang til over 70 rapporter inden for de forskellige områder, som jeg nævnte før. Det man skal være opmærksom på, det er, at når man navigerer i rapporterne inden for Business Central, så kan man ikke gøre noget forkert. Man kigger i rapporterne, man sætter nogle filtre, og man hopper ud igen. Så det skal man ikke være nervøs for. Det man dog skal være opmærksom på, det er, at de opsætninger, man laver inde i Business Central, der skal man være sikker på, at de er rigtigt, og de rigtige brugere har adgang til at lave opsætningerne derinde. Fordi selvfølgelig, de opsætninger, der bliver lavet herinde, er det, der afspejler sig i rapporterne. Der, hvor man har mulighed for at gøre nogle tilretninger, det er, hvis man hopper over på Power BI-servicen. Jeg anbefaler ikke, at man gør det her, fordi jeg ved, at Microsoft de kommer med nogle flere opdateringer til rapporterne, hvorfor at hvis man begynder at lave nogle tilretninger på BI-rapporterne, så vil det afspejle sig over i Business Central. Men lad os prøve at lave et eksempel. Jeg åbner salgsrapporten. Jeg går op og siger rediger. Nu ved jeg, at jeg har gemt Daily Sales som et bogmærke inde i min Business Central. Hvis jeg nu for sjov havde lyst til at lave en ny visualisering med noget item number, hvad det nu lige kunne være, så kan vi prøve at gemme den her rapport og sige, nu har jeg lavet en ændring, og jeg kan tænke, at det er bare til mig selv, jeg har lavet den. Men det, der sker inde i Business Central, hvis jeg hopper over på Daily Sales, det er, at ændringerne de slår igennem på rapporterne. Så vi anbefaler ikke, at man som bruger sidder og laver tilretninger til rapporterne, og specielt ikke, når Microsoft på et senere tidspunkt i starten af 2025 kommer med nogle flere ændringer til rapporterne. Men det er en mulighed. Så vi anbefaler også, at man over på Power BI-servicen sætter op, hvem har egentlig adgang til de forskellige arbejdsområder. Så vær opmærksom på det. Det man også skal være opmærksom på, det er, at i forbindelse med installationen af appen, der kan man vælge at sige, at den skal opdatere automatisk. Det som Microsoft har sat standard, det er, at den opdaterer 1 gang i døgnet ved midnatstid. Men hvis jeg på datamodellen for min salgsapp går ind og siger, at jeg vil gerne sætte en opdateringsfrekvens op, så har jeg mulighed for at gå ind og sige her, jamen i stedet for dagligt, jamen der skal det være, at jeg godt vil tilføje nogle forskellige tidspunkter. Jeg kunne sætte det op til 8 og klokken 9 og så videre og så videre, og jeg kan sige anvend.
De fleste de kører nok med en Power BI Pro licens, hvorfor man har mulighed for at opdatere 8 gange i døgnet per datamodel. Det som jeg har snakket med Microsoft om, det er om de har lavet noget performance på i forhold til, at hvis man som virksomhed går ind og spørger på alle sine 7 Power BI apps og sætter ofte opdateringsfrekvens på, samtidig med at man kører ind i sin konfiguration af Power BI-connectoren på datatabellen, kører med en periode, der kører for eksempel, lad os bare sige 10 år, hvis man gerne vil have 10 års data. Så har man bedt Power BI-appsen om at blive opdateret 1 gang hver time, 8 gange i døgnet, og 7 gange 8, det er ret meget, afhængig af hvad for en periode man har filtreret på i sin opsætning. Så det kan altså godt belaste jeres Business Central. Så det synes jeg, I skal være meget opmærksom på. Det kræver en Power BI Pro-licens at få adgang til rapporterne inde i BC. Man kan også have en Power BI Premium per user-licens, eller man kan have en premium kapacitet. Men minimum en Power BI Pro-licens kræver det. Der er også nogen, der har spurgt, om løsningen understøtter flere regnskaber. Det gør det ikke. Løsningen understøtter heller ikke flere forskellige valutaer, og løsningen understøtter heller ikke integration til andre ERP-systemer. Så det skal man være opmærksom på. Microsoft har dog fortalt, at i starten af 2025 i version 25.2, så vil der komme flere rapporter. Det er inden for sustainability, det er inden for abonnement, plus der vil komme nogle flere udvidelser til de eksisterende rapporter, der er. Og derfor kom hurtigt i gang med jeres rapporter, men lad være med at lave tilretninger til det, fordi Microsoft kommer med nogle opdateringer til det. Microsoft har også sagt, at de vil komme med nogle noget mere dybdeborende demodata til de eksisterende rapporter, der er. Så det har man også mulighed for at navigere rundt i. Og ellers så synes jeg bare, at I skal tage fat i os, hvis I har lyst til at vide mere om det. Og der er ikke noget at være bange for. I kunne se, at i starten under assisteret opsætning, det er nemt at komme i gang. Op på Power BI-servicen, hvis man har en Pro-licens, hent apps, søg på Business Central, for eksempel Finance, Sales, Purchase, og installer dem. Så er I hurtigt i gang. Jeg vil bare sige tak, fordi I så med, og jeg håber at høre fra jer, og ellers have en god dag.